Nå, du kigger nu. Hvor sjovt. Nej, du kan det igen. Hvis jeg var ham, så ville jeg slet ikke gå med min hund. Mine kameraer gynger, jeg kan simpelthen ikke holde det. Jeg skal lade ret af den, mand. Altså ser den flad og griner. Ej, jeg skal lige have det. Jeg skal lige have det. Stop. Ej. Nej, du... Så kun der. Det må være... Nu går den selv. Okay.